I dag skal vi ud og se på nogle bondegårdsdyr og fortælle lidt om de forskellige dyr. Og vi har også tænkt os at spørge nogle 0. klasser, hvor meget det er, de ved om de her bondegårdsdyr, siden de nu bor inde i byen. Så vi skal finde ud af det. En flok består af ca. 5-20 geder, og flokkens leder er altid en hunged. Selvom geder betragtes som altædende, æder de ikke alt. For eksempel ikke metal, sten osv. Geder er meget kræsne, når der er rigelig føde. Geder bliver normalt 15-18 år gamle. Den ældste registrerede ged blev 24 år gammel. Geder har horisontale pupiller, som giver dem et 320 graders syn uden en blind plet foran dem. Der findes mange forskellige fremavlede gederacer. Hver races mælk smager forskelligt. Geder er gode svømmere. Der var engang en ged, som svømmede hele vejen over Øresund. Der er i alt 15 andarter, der yngler i Danmark. Ænders levetid varer fra ca. 20 til 23 år. Den ældste and nogensinde fyldte hele 25 år. Den ældste kanin blev 18 år gammel, og den største kanin vejede over 24 kilo. Når kaniner er glade, udtrykker de deres glæde ved et lille, mærkværdigt spjæt eller hop, der på engelsk kaldes en binky. Kaniner er i stand til at hoppe 3 meter langt og næsten 1 meter op i luften, takket være deres kraftige bagben. En høne kan leve lang tid uden dens hoved. I det længste registrerede tilfælde overlevede en høne i 18 måneder. Høns kan finde på at spise æg, også deres egne. Marsvins tænder vokser gennem hele deres liv. De har derfor behov for ubegrænset adgang til føde, så de konstant kan slide deres tænder ned. Marsvin, der lever som kæledyr, bliver normalt mellem 4 og 9 år gamle. Flere kilder på internettet hævder, at 15 leveår er aldersrekorden for et marsvin. Hvor meget ved I om geder? Jeg ved ikke noget om geder. At de rigtig godt kan lide Mælkebøtter. Det lyder rigtigt nok. Hvad så med de andre dyr, som er her som kaniner? De elsker gulerødder. Kaniner elsker gulerødder. Det gør jeg. Og hvad så med høns? De elsker skovke. Eller de elsker ikke skovke. De elsker alt muligt. Kanin. Gammel. Ja, de elsker orme. Hvad spiser en kanin orme? Ja. Nej, jeg sagde. Hvad sagde du, orme eller? Orme spiser. Høns spiser orme. Når høns spiser orme, okay. Det er rigtigt. Okay, har vi flere spørgsmål?
Har I nogle dyr selv? Nogle. Hvad har du? En undulat. Undulat. Går I børnehave, eller Nej. går I i 0. eller? Ja, 0. Okay, Og hvis du Så I- kalder børnehave igen, så I store børn. Okay, så rører du ned. jamen tak for jeres tid. Det var alt for denne gang. Se med næste uge, hvor vi skal spørge 0. klasserne om nogle spørgsmål om eksotiske dyr. Det bliver meget spændende.